ifølge synopsen får newcomers hjælp af oldtimers i gruppen. Men på grund af internettet kan newcomers og oldtimers også mødes på tværs af tid og sted i praksisfællesskaber. Jeg så sådan en lille flex, og så tænkte jeg, det der er sådan her. Og der var også nogle kø, så det passede mig også. Så jeg slap lidt kø og sådan noget. Fordi jeg var på samtidig. Nej, det er så lidt. Fuck, hvor irriterende. Kunne du ikke? Jeg har brug for mad. Ja. Jeg har brug for mad. Rolig nu. 2. Okay. Ellers er mad. Jeg har i hvert fald Men jeg købte noget besked. Tak. Hvad har du lavet? Først skal du tage et normalt kopperstumle, og så putte det i ovnen. Så når det bliver til den normale stil, jeg skal putte 4 af dem i kirker. Du kan også have noget kul. Nej, men jeg har jeg stiller den bare ind i dit hus, eller din væg. Ja, så har du en ovn. Det var slet. I'm scared. Oh, zombie. I can't. Brains. To zombie. Brains. Don't talk to me, zombie, because you are creepy. Og du er så grim. It's Minecraft. My showcase. And today we are playing to Hungry Man. Blah, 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 blah.